vi glæder os til at vise revyen for jer. Velkommen, mine damer og herrer. Stairways to Heaven. Det er fantastisk. Med de der Led Zeppelin hed det. Ja, Led Zeppelin. Stairways to Heaven. Ja. Men det minder mig jo egentlig om noget. Også to gamle røvhuller, vi skal op ad den der stien dag, du. Det undgår vi jo nok ikke. Himmelstien. Altså, det er jo næppe Stairway to Heaven, og jeg tror for nærmere, det bliver den der Highway to Hell, du ved den der med ADH, ACDC, ja, det med det liv, vi har levet, altså. Men altså, nu synes jeg godt nok, det er ved at være på. Gamle dage sagde, hvad var det, vi sagde nu? Jo, vi sagde, hvorfor tage med DSB, når du kan fyre den af på LSD? Det var tidligere, du. Ja, og det gik også til tiden. Men, jeg var helt galt på den, mand. Ja. Altså, hvis det bliver opdaget, så får vi rygeforbud i mindst 14 dage, du. Altså, men er det ikke også snart på tide, at hende Ilse, hun kommer med vores godnatpive, du? Nej, men det er lige humør, hva'? Ja, det må man også. Ja, nej, Mikkel. Ja, kom så. Det er godt shit, det går der, mand. Susu! Det var rigtig fornøjelse. Kan du ikke sætte noget rigtig fed syremusik på, mens vi lige hygger os med den der, sådan noget, den der, man var ved ACDC, Der er en vej i vort kvarter, og den hedder Skibhusvej. Den er ret så farlig mildest talt, for børn og for dig og for mig. Bilister kører vandtræ, vi springer for vort liv. Cyklisten er i dødssten, og snakke gør ham så stiv. Vi listede os afsted på 2-3 himmelblå filistre. Vi røvede penge fra de små og seniorpensionister. Når generalerne skulle have, så snuppede vi en heldig dag. Når vi drog fra borgen med sækker med spand, både Mette Og Lykke. og Ellemann. Når vores spand og sæk var fuld, så var det blevet morgen. Så var det med at komme hjem og gemme os på borgen. Vi delte ud af vores rov til dem, som ikke har behov. Og så drog vi af med sæk og med spand, både Mette Og Lykke. og Ellemann. Ja, hallo, ja. Er det hos stenhuggeren?
Ja, det er fru Knudsen. Ja, det er mig med den gravsten til min mand, hvor der står hvil i fred. Ja, nu er det sådan, jeg netop har erfaret, at han har haft en årlang affære. Der er lige op til en stå. Ja, så jeg tænkte, at jeg kunne få lavet teksten op til utaknemmelige ordkald. Nå, så det kan man ikke. Nej. Men kunne man få lavet en lille tilføjelse? Nej, det kan man godt. Så lad der stå til vi ses igen. Næste. Det er 4700. Hvad mener de? Og hvem ja, det blev jo sagt Næstved, og så havde jeg jo lige postnummer. Det er 4700. Ja, det er mig, det er J.P. Jebsen. Jeg har nemlig skrevet til Mette Frederiksen og forlangt en undskyldning og en stor erstatning. Du har garanteret min sag liggende der eller andet sted. Jeg tror, det er et PRT-syndrom. Det er ellers det en lille. Ved I hvad? Jeg tror sagt ikke på, at de kan alle postnumre i hele Danmark. Det er bare noget, de siger for at gøre dem sådan lidt interessant. Nej. Ja. Du kan bare lade dig komme ind på en prøve. Du kan da bare spørge nogen hæve på storkontoret, nogle tilfældige medarbejdere med et bynavn, så skal jeg straks komme med postnummeret. Ved du hvad her? Jeg spørger 5 tilfældige medarbejdere her med bynavn. Kan de postnummer på alle 5? Så skal jeg enhente sørge for både en undskyldning og en klækkelig erstatning. Ja da. Men klarer det ikke testen. Så forsvinder de ud af den dør, kommer aldrig tilbage, og sagen er lukket. Ja. Jo, okay så. Så lad os komme i gang da. Lyksalige by med råd til et netværk at kunne forny. Fornyelse erhverv, rejs for trods, chefer rundt, med alle lommer fyldte af sedler i bund. For syd på studerer fodboldens top, det er deres job. Lyksalige by, måske du skulle tænke lidt mere på dit ry. Borgmesteren er målløs, forstår ikke et ord. De eksklusive rejser er ikke mit bord. Og fra grænser giver det ej mening at få. Lad cheferne gå. Jo, det går fint. Jeg har fået nyt job. Kommunen, konsulent, børn og unge. Wow! Kan I huske, jeg fortalte om chefen i mit tidligere job? Ja, tak. Han var bare så meget for mig, altså nærmest som de der mænd, I ved, med fittige hænder, kramse. Nu skal vi da se ham. Vi vil se ham. Ja, men altså, jeg venter bare på, at han vågner, så han begynder at græde. Jeg kan altså ikke huske, hvad det er. Se hvilken morgenstund, min mave den gør så ondt. Jeg må ikke gå i bad, så jeg er ikke glad. PFAS er det værste vi har, om lidt er intet klar. Jeg må ikke få den op at stå. Lægen siger, det kan ikke gå. Der er noget farligt indeni. Noget vi ikke kan lide. Så hvis konen hun vil have nogle børn, må hun tage hen til onkel Jørgen. Jeg rendte rundt i gummisko, legede med plastik og lå. Men nu er det sket med mig. Hjernen den skrumper sig. PFAS er det værste vi har. Og om lidt
er lægen klar. Nu må jeg sige farvel. Ha' det godt og gå lige hjem. Der er ikke mere at hente. Ingen grund til at vente. PFAS er det værste vi har. Og om lidt er kisten klar. Tak. Ja, det er Peter Rabeck her. Jo. Altså, nu skal I høre, der kommer masser af turister til Odense. Jo, de vil strømme hertil i 10.000 vis, er jeg sikker på. Ja, simpelthen på grund af vores vikingeborg nede på Nonnebakken. Jo. Tak, Odin. Og tak, Thor. Den skulle hul igennem. Det bliver godt. Så du, det var Peter Rabeck Juhl. Jo. Ja, jeg må da sige, at vores bykonge er sprunget ud som vikingekonge. Joe Biden. Hvad laver du her? There's nothing wrong with my... Du er ikke med i vores revy. Ud! Koraner bliver brændt af på bål. Hadets gløder tændt. Det er ret så svært bare at se til. Forstår det ikke, kære ven, men sådan er det endt. Den slukker ilden nu med alt i spil. Kommer du, Påske? Vi skal videre. Ja, borgmester Juhl. Jeg er lige her i hælene på. Det er godt, Påske. Ser du, vi har nogle problemer oppe i Skibhuskvarteret. Ja. Ja, der er sket det, at der er kommet et stort jordfaldshul oppe midt på Skibhusvej. Ja, og der er en del mennesker, der er kommet til skade. Og det har jo givet et stort pres ud på skadestuen. Så vi skal have fundet på noget, Påske. Sådan lidt fint, for jeg skal videre. Det skal vi. Ja, så kunne vi kunne jo afspærre Skibhusvej ved hullet. Så folk ikke falder i. Jeg ser en frikadelle på et langt og forfyldt fald. Kan jeg mærke min mave fortælle, at det nu den vil have noget mad. Og jeg drømmer om tysksteg og skinker, wienersnitzel og kalvefilet. Måske sylte lille fandefingre, eller bare en god frikassé. Jeg er boomer, jeg er big.